Hej med jer, og velkommen til en PieCup Mini. Jeg har lige en lille lifehack, jeg lige vil vise jer her. Hvis du køber armen fra de store producenter, som f.eks. den her servicegear Pulstail, så vil man kunne se, at der er de her små forberedte huller forskellige steder. Den kan også sidde her på armen. Og det er jo ikke sikkert, du nogensinde lagt mærke til det, men der er faktisk en grund til det. Så f.eks. i den Pulstail, der har jeg jo tilføjet en lille restekugle. Det er simpelthen sådan nogle små nogle her. De fås i mange forskellige størrelser og vægtklasser. Jeg plejer ikke at bruge nogle kæmpe store nogen, men enten den her, eller en der er lidt mindre. Og den her får vi lige set lidt mere til her lige om lidt. Eller du kan tilføje ekstra vægt med vægtspikes. Dem kan du købe de fleste rejshopper, de her forskellige ting. Men hvis man nu har købt en anden navn, simpelthen en håndlavet navn her fra Hi-Fi Lures, Spotted Bullhead, Shad 18, så vil du selvfølgelig lægge mærke til, den har jo ikke de her forladede huller her. Men ved du hvad? Det er sådan set ikke noget problem, fordi det kan vi selv klare. Og selv få de her restekugler ind og gøre, at selvom den her den fanger fisk, så kan vi måske få den til at fange endnu flere. Og det kan vi gøre rigtig, rigtig nemt med småting, vi har derhjemme. Så det vil jeg lige gøre. Okay. Det vi skal bruge, det er simpelthen gummiarm, lighter, noget skarpt og restekugle eller vægt. Kommer an på, hvad vi har tænkt os at gøre med den. Men jeg tænker, at den her gang, der bliver det simpelthen en restekugle, fordi vægten vil jeg helst ikke at ødelægge for meget på sådan en arm som den her, når den ikke er større. Der vægtfordelen, den betyder altså, trods alt noget, så den vil jeg helst kunne styre så godt som muligt. Men det vi gør, det er simpelthen, at vi tager vores skarpe en skarp genstand, finder det punkt, hvor vi godt kunne tænke os, og det er selvfølgelig lige med at ramme rigtigt her. Fordi vi har ikke lyst til at lave hul i den, så vi finder midterpunktet. Og bare stille og roligt igennem her. Vi har simpelthen lavet et lille hul her. Og det er jo så smart, at de her restekugler, de er jo formstøbt. Så den har nok været lavet som dråbeform på et andet tidspunkt, så den er spids i rumpen. Så kan vi simpelthen bruge den spids til at... det er simpelthen, jeg kan gøre det her. Til at putte i vores lille hul, vi fik lavet her. Og så vi kan få den helt ned. Det er selvfølgelig nemmere med arven, der har de her huller i forvejen, fordi passer de lidt bedre i størrelsen. Men det her, det skal nu også komme til at virke. Når vi så har den helt ned, så er vi jo gerne være sikre på, at den ikke er poppet ud igen. Og det er det, vi skal bruge lighteren til. Stormlighter er bedre end det her, men jeg kan simpelthen ikke finde den. Så det blev lige sådan en her. Det vi gør, det er, at vi simpelthen rigtig, rigtig hurtigt sætter den på. Det er få sekunder, det drejer sig om det her. Og så er den simpelthen varm, så det gummien er flydende igen. Og så maser vi den bare sammen. Lige puster lidt, og husk nu, at det her gummi, det bliver sindssygt varm og smelter til dine fingre. Så det vil vi selvfølgelig gerne undgå. Og så er restekuglen simpelthen lukket inde i ovnen. Så og ved du hvad? Den virker. Det er selvfølgelig det er en lille ting, men alle de her små ting, man kan gå og gøre ved for bygget arven her, de kan komme til at gøre en lille forskel. De dage, hvor geden lige mangler det sidste for at give hugget, så kan det være, det er lige det, der trigger den. Men det var sådan set det. Kan I have det?